Man skal passe på, hvor man sætter fødderne. Hvis man træder på en streg, kan det hele gå i stykker. Min lærer har 7 knapper på skjorten. Han dør nok snart. Undskyld, jeg har trådt på stregerne. Jeg gør det aldrig mere. Vi ses nok ikke igen. Farvel. Far har tvunget os til at fortælle. Nu får han den lige i hovedet igen, for ham. Det er en ret så latterlig vittighed, som vores mor, Lene, har fortalt os på vej til skole. 81, 82. Pas lige på. Pas dog lige på, Lene, for helvede. Du kører sgu da ind i de andre. Satan i helvede! Satan!